Hej 6. B. God jul. Jeg håber, I har fået nogle fantastiske julegaver. I skal selvfølgelig også have muligheden for at få en julegave af mig. Det kræver bare lige, at I løser en lille gåde. Det er sådan, at herovre i den der lille kasse der er der gemt en ting. I skal gætte, hvad der er nede i kassen. Hvad det er for en ting, der er gemt deri. Så nu henter jeg lige kassen, og så får I lige lidt hjælp. Det er nemlig sådan, at man kan måske godt høre, hvad det er, der er hernede i. Så hvis jeg nu lige prøver at ryste den en gang. Lytter I godt efter? Så hvis I kan gætte, hvad der er dernede i, så skal I skrive svaret til mig. Og I skal skrive svaret inde på Aula. Og det skal sendes til mig, inden juleferien den er slut. Så første dag efter juleferien, der åbner jeg Aula. Og hvis mere end halvdelen af klassen har gættet rigtigt i, hvad der er nede i den papkasse, så er der en belønning til jer alle sammen. Men man skal altså finde ud af, hvad der er nede i kassen. Det kunne jo være, der var nogle hints et eller andet sted. God jul og godt nytår.